Det er 3D-print, som du nok kan se. Hvad er det, jeg har prøvet at 3D-printe her? Hvad er dog det her for noget? Det er et forsøg på at lave en adapter til de linser, vi har til vores Valve Index, så vi kan bruge dem på vores Oculus Quest 2. Problemet så er, at der kommer nogle meget, meget små vægge på det her. Og lige nu, der har jeg haft brugt en 0,6 mm dyse til min 3D-printer. Der har nogle ulemper, det er, at nogle af de her streger bliver simpelthen så tynde, at de kan simpelthen ikke printes. Altså, det er ikke sådan så, at du ved, at printeren ikke kan printe dem. Det er decideret sådan så, at sliceren vælger decideret at ignorere dem der. Fordi de simpelthen er så tynde, at den bliver nødt til simpelthen slet ikke at printe noget. Så det er jo så et problem jo. Så er dysen simpelthen for stor til at lave detaljerne, man spørger efter. Det er de lavet i PETG i simpelthen bare for fleksibiliteten af filamentet. Jeg ved ikke, om de skulle have lavet PLA i stedet for. Lidt svært at sige. Det er lidt nogle svære former, og det er lidt svært at få det til at passe 100%. Jeg var tæt på at få det til at passe, men som nok kan se, det bliver simpelthen så tyndt. Der har jeg jo så en 0,6 mm, men jeg har selvfølgelig også min standard 0,4, som fulgte med. Og jamen, den vil jeg så skifte, så her har vi min 0,4, så det er jo så nemt. Den skulle bare lige sættes på igen. Fuck! Jeg skal bare sige, da jeg har skiftet fra 0,4 til 0,6, jeg tror simpelthen, at jeg kommer til at stramme den her for meget. Og det er jo en aluminiumblok, man stykker et stykke messing op i, så det kan desværre bide ret godt igennem. Så min fine 0,6'er her, den er simpelthen død, og den sidder nu permanent fast i min aluminiumsblok. Og problemet er lidt, at det er ikke nemt at skifte dem her, skifte fra en dyse til en anden dyse. Det er det sådan, at holden ligesom er på den her. Der har vi jo selve heatsinken her i, og så har vi jo så varmelæmet, der sidder der i den hele minusblok, og så er den så skruet op i. Så nok kan se, at den sidder lidt mærkeligt, den sidder skævt lige nu. Problemet er lidt, når du skifter en dyse på den her, du bliver nødt til at have et eller andet, der holder holder på selve varmeblokken, og så skal du bagefter have noget til at skrue den anden vej op. Og problemet er, hvis du ikke holder den del, jamen så begynder hele varmelæmet bare at skrue sig ud af dit heatsink. Så det er sådan lidt noget lort, og det er pisbesværligt, og det har jo så gjort, at jeg nu har knækket den ene, og jeg er også i tvivl om ledningen her, om den også måske er ved at have fået lidt skader på grund af det. Hver eneste gang, man har kommet til, du ved, selvom jeg har holdt fast i selve varmelæmet, jamen, så har den jo så blevet skubbet alligevel lidt, og fordi den sad så godt fast. Så jeg er også lidt om de ledninger der. Det der, det ser ikke så godt ud, det der. Det ligner lidt, at vi begynder at få isoleringen til at falde af varmelæmet. Så jeg havde lidt to valg. Det ene er, at jeg har faktisk en V6 hotend liggende fra min gamle Sculpto, som der er blevet totalt massakreret. Den er bare blevet splittet af til dele. Så jeg har en V6 hotend liggende. Men det er lidt lige en opgave at skulle skifte alt det her. Og jeg var sådan lidt, ved du hvad, nu har jeg haft situationer. Det er ikke første gang, jeg egentlig gerne vil have brugt min 0,4 i stedet for. Jeg har for eksempel også haft lavet en rekreation af den her del her. Det er noget, jeg aldrig nogensinde har fået vist jer faktisk. Det her er faktisk en del, der er til vores skraldespand. Og det er den, der sørger for, at vores skraldespand kan lukke blødt. Uden den her, der vil skraldespanden bare sige slam i. Og den er simpelthen i stykker. Det kan I nok også godt se, at det her stykke plastik her er jo helt fucked. Og det kan du ikke gøre noget ved det der. Den er helt ødelagt. Så jeg har faktisk haft lavet min helt egen 3D-model af den her, og faktisk rekreeret den. Og det virker perfekt. Den er også bare printet i PETG, og det er det ikke. Printen, by the way, det er den originale del. Men den her del her kunne også godt have fordel af at printes med en lidt mindre dyse. Helt taget bare lige, når det er små detaljer, så er det nejligt med en mindre dyse. Så jeg stod med valget mellem skift til den, jeg har liggende, eller måske kunne det være, at vi skulle opgradere den her printer. Fordi nu, når jeg har ødelagt min 0,6, og jeg har tænkt mig at få 0,6 igen, det har jeg helt klart. Du sparer enormt meget tid, hvis det er, du printer større ting med en 0,6'er. Simpelthen bare, fordi der kommer bare meget mere plastik ud af sådan en her, end der gør af en 0,4. Det kan meget hurtigt trække flere timer af et print, og jeg kommer til at skulle bruge den her printer til at lave nogle dele til vores show for eksempel. Og der kan jeg allerede sige nu, at der kommer jeg hurtigt til at spare næsten 10 timer bare på at have en større dyse. Så det er ikke et spørgsmål, altså, der er ikke noget spørgsmål om, jeg kommer til at købe sådan en igen. Det er den officielle en for i3D, så den har kostet 100 kroner, så det er lækkert. Så jeg står allerede for at skulle bruge 100 kroner bare på en ny dyse. Så ved du hvad, jeg tænkte, fuck that shit. Jeg har sgu
gået lidt all in, og jeg har købt en ny hotend til printeren. Jeg har simpelthen købt en Rapid Change Vero, og det egentlig er, det er faktisk lidt den samme heatsink som før. Og det er det smart ved det, er, at den kan sættes direkte ind i den eksisterende printer. Men varmelæmet er helt anderledes, og samtidig med, så har den muligheden for, at du meget nemt kan skifte. Så vi kan se, vi har den lille fine her i. Og så kan jeg se, det er en noget anderledes konstruktion. Det er varmelæmet og temperatursensoren i en samlet enhed. Som jeg kan se, hvis jeg bare lige drejer her. Det der er selling pointet ved selve denne her, det er, at jeg bare med de bare næver uden værktøj, kan skrue selve dysen og heatbreaken, for den sags skyld, det er ja, det, der forbinder de to dele. Det kan du skrue ud med de bare næver. Og så kan du bare tage dine andre dyser. Jeg har købt en enkelt en med. Jeg tænkte lidt, at jeg skulle købe den fulde pakke, men jeg valgte sgu lidt at bare sige, fuck it, jeg køber kun lige den, jeg ved, jeg kommer til at bruge. Og så har jeg købt en 0,6 også. Og så hvis jeg gerne vil have 0,6 i stedet for, jamen, så tager du bare og skruer den i stedet for, igen, med de bare næver. Det er sgu da meget lækkert. Det er lidt en dyrere løsning, og den koster da også en god slatsning her, men jeg vil sige, med den mængde, jeg har brugt 3D-printeren alligevel, det er mere allerede det, jeg viste tidligere, den her. Den del her, ikke, har sparet mig omkring 900 kroner at lave en 3D-model af den. Fordi det er så dyre, som de skinner, der sidder inde i vores skraldespand, de er. De er pisse fucking dyre, de koster en formue. Så det, at jeg har kunnet ordne den med 3D-print, har allerede sparet mig 900 kroner, så altså... jeg har lavet en del reservedele med tiden gennem 3D-printeren. Selv vores spag har jeg lavet en reservedel til os, som også havde kostet mig hurtigt et godt slat for at skifte. Så den her skal vi sætte ind, og det nice er, at E3D, de har simpelthen lavet en guide direkte til decideret også prosa til at skifte, hvilket jo er super lækkert, så det er dejligt nemt for os at få ordnet tingene. Og en ting, der blandt andet jeg allerede ved fra starten af, det er den her fane her, der sidder på, den har vi ikke brug for. Så det her det er, hvad vi skal installere, og egentlig så er den drop-in, der skulle faktisk ikke engang være nødvendighed for at tune den eller noget som helst. Så det bliver nice, så vi skal smide den her ind i printeren. Så burde vi være klar til at kunne printe igen. Nå ja, så er der vist en anden ting, der er også lidt en fordel med dem her. Det er, at selve zonen, hvor du smelter plastik, skulle være en lille bitte smule større. Som man kan se her, hvis vi ser, hvor lang den dyse her er, så er den jo ikke særlig lang. Og selve zonen, hvor opvarmningen sker, er meget længere. Jeg kan ikke huske ud fra test, om det var bedre. Altså det er jo fordi... Der er det, der hedder en volcano hotend, hvor at selve den her del er meget længere. Og ideen med det er så, at du kan smelte meget mere plastik meget mere hurtigt. Og så på den måde have mulighed for at printe hurtigere. Og ligesom skyde mere plastik ud. Jeg kan ikke huske helt, om det også var tilfældet med Revo'en. Men jeg mener, det var alligevel... Der var vist en af de ting, de i hvert fald nævnte som i. Det var en forbedring. Jamen, lad os få smidt den over i, og det er lidt en opgave, fordi vi skal bogstaveligt talt skille meget af 3D-printerens printhoved af, for at sætte det på. Heldigvis så er der en rigtig, rigtig lækker guide til at skille den ad herinde på E3D's hjemmeside, hvor de faktisk har komplette billeder og det hele med, hvordan det er, at du lige vælger at ordne det hele. Så det er jo mega nice, at det er gjort så lækkert. Så det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have pillet. Wow, ja, måske burde jeg lige lægge noget ned under, så når jeg taber ting ovenpå, at jeg ikke smadrer et eller andet. Så kan vi lægge ventilatoren ind her i? Det kan vi, så ligger den nemlig ikke og flyder. Godt, så er ventilatoren af, og så skal vi så begynde at pille nogle af de andre dele. Så næste step, det er, at vi simpelthen skal tage... Sådan der. Ja, del har været lidt i kontakt med plast med tiden. Den er lidt smeltet, den her. Kan være, vi skal printe en ny. Det er jo det er en af de ting, der er nice ved de her prosaer her, det er, at hvis du har en del ligesom den her, der er blevet smeltet med tiden, der er simpelthen noget, der har ramt. For eksempel den her heatsink, den ser, holy shit, den er jo fucked. Det er godt, at jeg har valgt at skifte, den. Den er da helt båret. Den der, den er i hvert fald ikke til noget værdi længere. Men en nice ting, det er, at du har mulighed for simpelthen at printe de her igen. De filerne ligger bare offentligt tilgængelige. Så du kan faktisk bare gå ud og printe nogle nye dele, hvis det er, du har,
haft noget, der er smeltet på den, ligesom den her. Så. Så kan jeg i hvert fald se, ja, bunden af min mangled heat end her. Holy shit. Er det så, fordi den bare sidder dårligt på nu, eller? Eller er det simpelthen selve metallet, jeg har båret? Det er vel vildt. Nu til en lidt mere trælsdel, det er, at vi skal have pillet motoren i toppen af. Sådan der. Godt. Så den her, den har vi ude. Hold kæft, den er... Så I det? Min hunch var rigtig. Den er decideret at falde fra hinanden her, så den faldt lige. Det, så det... Der var sgu ikke meget at gøre med den. Så den er helt fucked, jo. Den er jo... Ja. Jeg tror, det er godt, vi har købt en ny en, hvor det faktisk er nemt at skifte, i stedet for det her, vi har nu. Hvor at, ja, man godt kan se, at det her, det er jo et helvede at skifte. Godt. Så vi kan lægge det her til siden. Og så tror jeg faktisk, det er nemmere, det er, at vi allerede ligger den nye hot end din med det samme. Og så vi lige kan samle den del her igen. Og så kan vi bagefter lave wire managementet her om bagved, hvor vi skal tage det ind i pølsen her, som var et helvede at samle. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Jeg lavede en livestream, hvor jeg samlede poserne dengang. Jeg tror kun, jeg nogensinde udgav en del af livestreamet dog på YouTube. Jeg tror, at det var sådan en af de der typiske videoer, hvor at man kunne se, at ja, det her, det er ikke noget, folk synes er så interessant igen, så det udgav jeg aldrig færdigt. Jeg skal da også tage den her. Den her tube, der ligger her. Der står faktisk fjern klippen. Den her har en lille klip på. Men det har den her altså ikke. Det ligner bare sådan en pushdown connector, den der. Sådan der, der har vi den. Så har vi tuben her. Så sidder den fast. Nu skal den her cuttes 10-10 mm. Sådan så, at den har samme længde, som den originale havde. Så vi skal finde ud af, hvor langt 10 mm er. Måler vi 10 mm her. Så skal vi lige skrive det med en fin tusch, så vi kan... Så er den cuttet i mindre størrelse. Og det der så er, det er, at vi skal prøve at lave den en... vi skal lave en ny indgang i den, sådan så den er rundet indeni. Sådan så den går indad, så den ikke bare er flad. Så vi bare tager en lille... Der skal et lille bord stå der, så vi kan lige køre den rundt om. Den er ikke 100% perfekt flad. Så er det vist tid til, at vi bare tager... Den her af igen. Så er den nye hot end ind. Det ligner faktisk, den er måske lidt... Er den lidt for lang? Der, så den der lille rør der. Jeg tror faktisk, den er en lille bitte smule for langt oppe. Ja, den er en lille bitte smule for lang, så det må vi lige lave om. Sådan der, perfekt. Så skal extruderen bare puttes i igen. Nu skal vores hotend være samlet igen. Så det vi mangler at gøre nu, det er simpelthen at ordne kabelarbejdet. Og det er noget værre lort, så det ved jeg ikke, om jeg gider at optage. Fordi det... Lad os bare sige, selve boksen herinde er et værre rotteredet arbejde. I plus, jeg skal hen, og det her kabel her skal også ind og pille fra hinanden. For at få den nye kabel ind i pølsen. Så det er lidt noget lort. Så det tror jeg, vi gør off-cam. Så er den tilbage, og nu skulle det nye hotend være der. Det var lidt noget rod med det her, men det lykkes. Og lad os bare prøve at tænde. Og en ting vi så bør gøre nu, det er, at vi bør køre PID-tuning. Altså basically egentlig bare tuner den til den nye heater. Den er jo anderledes. Så er det PID calibration. Så fortæller vi, hvad temperatur vi gerne vil, og jeg plejer at arbejde inden for 240-200. Jeg plejer ikke at være over de der 240. Så lad os til 220, så er vi sådan kalibreret sådan lige midt imellem. Og nu vil den så gå i gang med at varme varmelæbet op, og det den så gør, den så lærer egentlig essentielt, hvordan det her varmelæbe det kører. Hold kæft, det varmer hurtigt op. Man kan godt se, at det var en af de ting, som der var meget snak om med dem her, det var, at det egentlig tænkte i hvert fald highlight, det var, at den varmer enormt hurtigt op. Det eneste, det er selvfølgelig kvalitet ligegyldigt, den varmer så hurtigt op, fordi, ja, den der varmer altså ikke meget, meget hurtigt op af det, så bagefter det, så skal vi kalibrere Z-aksen, og så burde vi være klar til at kunne printe igen, og klar også til at kunne skifte nozzlen. Bare være lige sådan at skifte den, det er sgu smart, du.
Så kører den igen. Super nice. Og det, ja, nu prøver jeg lige at skrue den der af, fordi jeg kunne ikke få filamentet ned. Og det er simpelthen fordi filamentet skal cuttes på den her. Altså der skal den være helt clean. Med den anden, der kunne du sagtens godt have et stykke filament, der var ret ujævnt. Det kan du altså ikke på den her. Der skal den være helt lige for at komme ned i. Men det ser godt ud. Printer op til at få det til at printe nogle problemer. Så jeg er i gang med at prøve printing af de her adapter. Så prøv. Håber jeg, at det bare du og first try, det vil være så lækkert, især bare kunne skifte sådan her. Det vil være så nice, det vil være så nemt. Original ikke med den der, at den var knækket, der havde min far også foreslået, men vi kunne altid, man kunne altid bare finde noget værktøj til at fjerne den. Der er jo de her, der egentlig ligner dem, du bruger til at lave tråde i, eller fret sidder det i metal, som der kører omvendt, som du så bagefter kan bide fast med. Og der ville ideen så have været at have sat en ned i, og så fået den til at blive skruet ud omvendt. Det er jeg glad for, at vi ikke valgte den vej. Ja, den er godt fucked, den her. Og ikke nok med det, så mangler der altså også en ledning. Den er simpelthen bare knækket af stress. Ja, den her, den er ikke til meget, den her længere. Men det var godt, vi så bagefter fik det op at køre i stedet for. Så nu virker den, og så kan jeg gå i gang med at 3D-printe en masse igen. Hvis der er, I synes, det vil være rigtig spændende at se nogle flere videoer med 3D-print, skriv endelig til. Læg endelig gerne et like. Jeg har som sagt flere ting, jeg har lavet, som jeg ikke har fået vist endnu. Og som egentlig kunne være meget sjov at vise, hvordan det er, jeg har lavet. Så det bestemmer I helt selv, om I synes, det er godt. Så jeg vil sige rigtig mange tak for, at du var i smed derude. Og ja, se jer.